Granada Luxury Resort Spa og Talasso. Hotellet passer perfekt til familien, der gerne vil lidt væk og bo på et luksushotel med aktiviteter, der passer til alle. Granada ligger i Ocuyola, som er en forstad til Alanya, som ligger ca. 30 km fra Alanya centrum. Til jer, som der har børn med, er der her på Granada Miniklub, der er fyldt 4 år og helt op til 12 år. Hotellet har sin egen badebro til hotel, som I kan ligge eller sidde og nyde solen på, eller hoppe i det klare blå hav. Ellers kan man også anvende de gratis liggestole og parasoller rundt med langs med poolen. Værelserne er moderne indrettet og indrettet med de mest benyttede elementer, man kan få behov for, som f.eks. centralstyret aircondition, safety box, tv og wifi. På Granada kan I nyde af deres ultra all-inclusive koncept, som indebærer, at I har morgenmad, frokost og middag, samt snack, is og drikkevarer inkluderet i prisen. Der findes altså noget at spise på hotel i næsten alle døgnets 24 timer, så man behøver altså hverken at gå rundt og være tørstig eller sulten hele tiden. Granada passer perfekt til familier, som gerne vil nyde en ferie i luksuriøse omgivelser med en masse aktiviteter eller ren afslapning ude på Alanya.